dejlige før. Nå ja. Hvis jorden bliver invaderet af zombier, hvem vil så blive mest bange? Klart, Anna. Hun vil dø af skræk. Nej, det passer ikke. Jo, du har altså et problem. Okay, jeg har et lille problem med mørke, men det kan jeg ikke gøre ved. Hey, Laura, din tur. Okay. Lukas. Hvis du var bøsse, ville du så være kærester med Sebastian? Okay. Ej, nu går vi altså over stregen. Det er egentlig et flot hus, I har købt. Jeg har det ikke stået tom fucking længe. Jamen, det var også helt stødt, dengang vi kom. Ham ejendomsmælderen, han ville bare have det solgt med det samme, så vi fik også en hel masse af de her ting med i købet. Nå, men Anna, kan du ikke hente nogle sodavand til os? Jeg tror, vi alle sammen er ved at blive tørstige. Ja, Ja. Kan du ikke bare gøre det? Ej, kom nu, Anna. Det kan ikke være så svært. Jamen det er smukt. Ja, kom nu. Hvis du ikke prøver, bliver du aldrig tryg ved det. Okay. Godt. Nå, hvad hedder det? Nu når Anna er så bange for overnaturlige ting, skal vi så ikke lege ånden i glasset? Det synes jeg fandme en god idé. Har du taget spil med? Ja. Fandme godt, Lukas. Det er lige her. Og kan vi ikke hver især finde på noget hyggeligt, så vi kan vende Anna af med sin frygt? Jo, god idé. Ja, fint nok. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay. Så leder vi efter glas imens. Det var genialt sagt. Hey, kan vi bruge det her glas? Jo, det kan vi da godt. Så kommer hun lige igen. Du kunne jo godt. Så er sodavand med. Det var Flot. Det ser det godt ud, der. Hvor har du været? Jeg skal bare på toilettet. Nu skal du bare høre. Vi har fremkaldt en ånd. En ånd, men... Kom nu bare, altså. Det er jo bare en ånd. Hvad er det også for et gammelt, fedtet, klamt glas? Hvad har det glas nogensinde gjort dig, Anna? Det er bare et gammelt ligegyldigt slidt glas, vi har lige fundet. Okay? Undskyld. Store, mægtige ånd. Sker der noget forfærdeligt i aften? Det gør det. Hvad for det? Hvem sker det for? Hey. Ja, det er lidt svært dig, Anna. Ej, man skulle ikke grine, ikke også? Ånden blev sgu bare sur. Sker der? Mit. Ikke. A. Yes. Mit glas? Mit glas. Hvad betyder det? Hvad var det? Hvad fanden var det? Fuck, hvor er glasset? Ja, ånden har sgu nok taget det, tror jeg. Vi bliver nødt til at finde det. Ja, det gør vi. Så for den, der røg strømmen. Kan en af jer ikke gå ned og slå strøm til igen? Vi ved ikke, hvor det er. Vi ved ikke, hvordan man gør. Det er altså dit hus. Du bliver jo aldrig tryg ved det, hvis du ikke prøver at gå ned. Ja, kom nu. Kom nu, du kan godt. Ja. Vi går lige bag.
har du lavet? Er du okay? Det var mega uhyggeligt. Du har da fikset lyser. Det er som om, han var nogen. Det tror jeg ikke. Det er noget, du bilder dig ind. Bare du skal tage det roligt. Det er os, der har gjort alle de uhyggelige ting. Det var bare mig, der styrede ånden i glasset. Det var slet ikke noget til. Nej, det er os, der har gjort alt. Det er bare fordi, du altid er så bange. Vi vil bare hjælpe dig, ikke sove dig. Og det er okay. Jeg tror også, det har hjulpet lidt. Jeg føler mig ikke så bange længere. Du må da indrømme, det var da sjovt, det med glasset. Det var bare ærgerligt, jeg ikke havde gjort noget. Er det ikke dig, der skrev min klasse? Jeg troede, det var Lukas. Ja, det var ikke mig. Heller ikke mig. Ja, det var altså heller ikke mig. Hvad er det? Er det ikke klasse for spil? Jo. Jeg synes, vi tager for det her ånden ud af verden. Skal vi ikke smadre glasset? Lige nu. Jeg synes, at Anna skal gøre det. For at komme af med sit træk. Fedt, ikke? Cool. Okay, jeg gør det nu. Jeg kan ikke strømme igen.